Så har jeg fået Kasper ind. I er tabt 13 i dag. Hvordan kan det være? Jamen altså, vi spiller ikke op til vores reelle niveau, synes jeg. Vi synes, vi er langt fra, hvor vi skal være. Så det vil sige, at det er en lang køretur? Ja, den er knap så lang for mig, som den er for nogle af de andre, så det har det godt med. Personligt, hvordan var det gået i dag? Jeg spiller en okay kamp til sidst, men starter ikke for godt. Hvad er målsætningen i år for Midtjylland? Vores målsætning, det må være at blive op. Vi har mistet vores første mand, og derfor ser det lidt svært ud. Jeg siger mange tak og held og lykke fremover. Tusind tak. Så har vi fået Allan hen for bordtennisklubben Ribe. I vandt 13 i dag. Hvordan synes du selv, det er gået? Jamen, altså, det gik jo over alle forventninger. Altså, vi havde jo regnet med, at kampen ville være mere spændende, men altså, vi vandt jo 13-1, og det gik jo glimrende, altså. Efter de 8 første singler, der før i 8-0, der er kampen egentlig reelt afgjort. Hvordan holder I modet op til at spille de sidste? Jamen, det er altid svært at spille, når man fører så stort, altså. Men altså, det er jo de sværeste kampe, det er jo, når man har vundet kampen. Der må man jo spille. Altså, der skal man koncentrere sig, altså. Du vandt alle dine i dag. Ja. Hvor tit træner du indtændelig? En gang om ugen, og så kamptræning, så det er det. Du er ikke en af de nye på holdet med, at du er alderspræsident, som de siger. Rundt de 40. Ja. Hvor mange år er der i benene endnu? Jamen, jeg tror, jeg kan spille til at blive pensionist. Vi har jo spillere i klubben, der nærmer sig de 80 stykker, så jeg tror, jeg kan byde dig i mange år endnu. Hvem kan være, du ikke spiller på anden divisionshold? Jamen, ja, det er jo et godt spørgsmål. Men det er jo dem, der vil spille hold på holdet, ikke også? Og hvis jeg skal spille, så går det lidt ud over anden hold og sådan nogle ting, så de skal have lov til at prøve at spille anden division. Det var jer, der rykkede op i anden division sidste år, var det ikke det? Jo, men det var sådan set dem, der ville spille anden division. De unge mennesker, så synes jeg, vi jo lige vil give dem en skalle, så røg vi op. I ligger igen til at rykke op. Kan I rykke op, så jeg er to anden divisionshold, og hvordan ser det ud? Nej, vi kan ikke rykke op, fordi vi har et anden divisionshold, som ligger i bunden, og så krydser vi hinanden. Det kan vi ikke. Så I risikerer ingen anden divisionshold næste år? Nej, desværre. Men sådan er det. Så må vi jo give den skalle næste år, og så komme op igen. Ja, det må vi. Jeg siger tak til Allan, og held og lykke fremover. Det er godt. Tak skal du have.